Ja, her ute på, utenfor Djursland så møtte vi på et idyllisk syn. Det er Knut og Eivind som fisker. Hva har du fått der, Eivind? En fjesing. Det var også en af de giftige der. Er det en giftig fjesing? Ja, det er en fjesing, det der. De findes i 2 størrelser, der er dem der ikke, og så er der altså nogle, der er så lange. Ja. Og det er faktisk en rigtig god spisefisk. Er det det? Ja, det er det. Selv om den er giftig? Ja, jamen altså, det skærer du skærer hovedet fra, ikke? Ja. Og så kan du filetere den. Okay. Så kan du stege den både med skind på, ikke? Eller trække skinnen af. Ja. Men der er mange, der gerne vil have den. Skal du ha den til aftensmat, Eivind? Nej, jeg har også fået fjæsing 1 gang i år, og så skal jeg ikke have mere. Vi har mange fisk hjemme i fryseren. Ja. Det er først her på det sidste, du ved, at de ikke rigtig har ville bide. Okay. Vi har også fanget en del makreller der. Ja. Ja, men fortsat lykke til med fiske, så. Jo, tak. Ja, har vi hatt. Fortsat god tur til Aarhus. Mange tak for det. Godt.